Godmorgen. I dag Elias Jensen her, og det er den 4. juli år 3443. I dag er det rigtig dårligt. Vi vil gerne lægge fokus på en meget stor begivenhed i dag. Fordi for præcis 1000 år siden, der blev den første android skabt. Og vi vil nu vise en dokumentar om det. Tak. I dag Elias Jensen her. Over 2443. Det er rigtig stormfuldt. Det er nu 2 måneder siden den første android blev skabt, og vi nu spørger fremmede mennesker om, hvad deres holdning er til det. Kom. Se, der er en der. Tilfældigt. Nå. Ja. Hvad er din holdning til android? Jeg forstår overhovedet ikke, hvorfor vi skal have den i vores samfund. Jeg synes, den ødelægger vores samfund. Okay, tak. Okay. Lige nu er vi i gang med at research på androider, som I kan se med her. Går vi ind på en android. Og det var faktisk den allerførste android, som blev skabt. Meteorer på vej, som vil ødelægge alt for jorden. Den eneste måde, vi kan redde planeten på, er, hvis du tolker i et rumskib for at ødelægge den. Og det var så slut på denne dokumentar. Mit navn er Elias Jensen. Det er blevet godt vejr. Farvel.